Vil du fortælle, hvad du sagde til mig halvvejs op? Ja, hvad fanden sagde jeg? Det er også meget. Hvad var det, jeg sagde? Jamen, du er et eller andet med, jeg kører så ikke helt til Torben. Og det var bare for at give dig lidt det. And it's a true story. Men han gjorde det. Ikke? Og det er det, der er fedt. Vi kæmper sgu for en god sag. Jeg smiler og glad, Torben. Perfekt. Vi er skide gode. Vi kører lidt konservativt, for vi venter til Galibi. Men så bliver der kørt race. Røven er øm, lænden er øm, og alt er ømt, og jeg skal bare hjem. Men prøv at se der. Det vil man gerne træne for. Det vil man gerne lide for. Ja, det vil man gerne lide for. Så klarede vi det, og I fik mig hele vejen op. Det var det med hårdt, men det er dejligt, når det er overstået. Så har man det godt med sig selv. Første tanke. Jeg vandt. Det stoppede. Det kunne ikke komme højere op. Det var rigtig godt. Jeg skulle lige have luft. Tak skal du have for turen. Fuck, det var godt, Nicolaj. Det var hele træningen værd. Alle de timer i de forblæste Sønderjylland. Vi har kørt og besejret Telegraf og Galibier i dag. Det må siges at være en kæmpe oplevelse. Hvordan gik det dig, Peter? Jeg kom op. Ja? Før dig? Jamen, jeg kørte også op to gange. Nå, okay. Nå, den havde jeg lige misset. Nej, det gjorde jeg ikke. Men jeg synes, det var nemt nok i dag. Synes du ikke det? Jo, altså... Det, man ikke kan se på kameraet, det er jo, at virke nogle ben. Nej, de er væk. Helt færdigt. Det her interview, det er med meget kort, for jeg kan nærmest ikke stå op.